Nordiske Quidditch National Stadium, hvor dansk kamp er mellem det nordiske hold og Australien. Min medkommentator under dagens kamp vil være Jacqueline, Lejeune. Der er meget is her i det nordiske holds nationalstadion. Jeg elsker alt ved iset. Så flyver de med en hurtig aflevering. Peter Hansen. Når Gustafsson stikker den i kassen. De er ikke vindere endnu. Hansen går ud af spillet. Hansen. Andersen. Gustafsson. Afskiller afleveringen. Lang aflevering ned ad banen. Andersen. Andersen. Trumler, og Gustafsson afleverer.